er på Amager, på Exelia, en farmaceutisk industrivirksomhed. Gemma Lausen har på det her projekt for Exelia og for os skulle levere, kan man, en total løsning på køleanlæg, varmeanlæg og ventilation som en stor total entreprise med projektering. De folk, der har gået her på opgaven, har selvfølgelig alle sammen med erfaring inden for den farmaceutiske industri, hvor vi laver lidt specielle opgaver, som kræver, at man har lidt mere fokus på sikkerhed, renlighed og så videre. Det er jo der, så derfor også, kan man også have interessant at arbejde sammen med i den forbindelse. Det er fordi, vi håndterer en samlet opgave. Det har været en fornøjelse at arbejde sammen med Kim og Lars.